Har du nogensinde tænkt over, hvad dette område har betydet for Aalborg? En gang lå der en blomstrende handelscentral, hvor mere end 200 tons gods blev ekspederet dagligt. Og i 1933 beskæftigede Aalborg G-station 36 medarbejdere, der håndterede 25-30 godsvogne om dagen. Men i dag er der helt andre planer for området. Velkommen til Godsbanearealet. Man kan næsten forestille sig travlhed på skinnerne, med godstogene, der venter på at få tilladelse for kontroltårne. Og her i kontroltårne sad der en mand dag og nat arrangerede godstogene. Men nu om dagen er godstogene næsten lige så sjældent som en funktionel IC4-tog. I midten af 1800-tallet var Aalborg en lystig handelsby. Den primære handelsrute gik via Limfjorden, men i 1869 blev jernbanen mellem Aalborg og Randers indviet. Det betød helt nye muligheder for de handlende i Aalborg. Den 19. september kl. 12.35 samme år afgik det første tog fra Aalborg mod Randers. Herefter skød privatbanerne frem i Nordjylland med Aalborg som centrum. Privatbanerne Frederikshavn-Fjerdslev, Aalborg-Hvalpsund og Aalborg-Hadsund jernbaner blev i 1917 til Aalborg Privatbaner. I 1902 åbnede Aalborg G-station. Godsbanen strakte sig over 25 tønder land og havde hele 30 rangerspor. G-stationen fik kælenavnet Triumfbuen. Gæt selv hvorfor. Det er underligt at tænke på, at her hvor jeg står, lå engang Nordjyllands travleste fragtcenter. Larmende maskiner og dampende tog dækkede luften med tyk røg og området summet af liv. Vi mødtes med Kurt Gudmundsen, som gennem mange år har haft sin daglige gang på godsbanen. Rangermaskinen, der kørte vi jo 3 mand, lokomotivføreren og så rangerlederen og første og anden hjælperen. Hjælperens opgave, det var jo at skifte sporene, ikke også, så de landede det rigtige sted. Selve arbejde, det foregik med støderangeringen. Vi koblede vognen af, og så slog vi slag med maskinen, ikke også. Så skulle man gerne have til at passe. Men det skete jo nogle få gange, at de landede ude midt i Jyllandsgade, og det var jo ikke sagen, når de fik for meget. Så smadrede de stopbommen og så ud. Det var et rimelig hårdt job, det er helt sikkert. Og farligt var det også. Ja, det var en skrækkelig ulykke. De kom kørende en dag, hvor der var stærkt sollys, ikke? Og så tog de snakket. Det var personalet, de stod jo i strang i stropper ude på maskinen, ikke også? Og så har jeg lige set på solen, så kom der lige en privatbane i maskinen og kørte lige ind i siden af dem. Så de var dræbt omgående, de tog. Og det var helt forfærdeligt. I starten gik jo ikke så højt op i sikkerhed og sådan noget, men det kom så efterhånden. Og fordi igennem rigtig mange år i DSB, der omkom der mellem 12 og 15 mand hver eneste år. Og det er jo egentlig helt uhyggeligt at forestille sig, ikke? Det er jo nok den farligste arbejdsplads i landet, det tror jeg. Men det er klart, sådan en buffer her, den giver sig jo ikke. I 1959 overtog statsbanerne godsbanearealet. Den gamle G-station blev revet ned for at bygge en ny busterminal. Den nye terminal blev bygget, men storhedstiden var kort. Omkring årtusindskiftet blev alt godsbanetrafik til og fra Aalborg indstillet. Selvom der ikke længere kommer til at køre tog på godsbanearealet, er der stadig masser af liv. For i 2011 begyndte byggeriet af den nye godsbaneareal. Togene er væk, men sporene efter dem kan ses tydeligt. Faktisk er hele området bygget omkring jernbanemiljøet, og der gøres brug af de gamle lamper, den gamle kran og de gamle spor. Godsbanen har en stor betydning for Aalborgs industrielle udvikling. Den muliggjorde for hurtig transport af varer over land og forsyne lokale samfund med varer. Efter lukningen af godsbanearealet omkring årtusindskiftet har godsbanen fået nyt liv som rekreativt område.
med ungdomsboliger, let til uddannelse og grønne udendørsområder. Godsbanearealet har fået nyt liv.